Vi vil gerne byde jer velkommen til Golf for Kids her i Esbjerg Golf Klub. Esbjerg Golf Klub er en gammel klub med mange traditioner og med mange store begivenheder bag sig. Esbjerg Golf Klub har været vært for både Challenge Tour, Europamesterskaber og ikke mindst Europamesterskaber for junior. Esbjerg Golf Klub har også en stor juniorafdeling bag sig, så derfor har det været nærliggende for os at filme den første DVD for junior her i Esbjerg. Vi laver den her DVD til børn, fordi der ikke var noget materiale på DVD til børn. Og det vi ligesom tænkte på, det var med vores 47 års erfaring med golf. Kunne det være både spændende og sjovt at lave en DVD. Det vi har gjort, det er, at vi har delt den op i 2 aldersgrupper, 5-7 år, hvor det er primært leg og spil. Og fra 8-13, der er der mere spiltræning, teknik, mentaltræning osv. I Golf for Kids har vi valgt at fokusere på nogle af de emner omkring golf, som vi synes er vigtige, og vi kunne naturligvis ikke dække alle emner eller alle ting omkring de emner, så vi har udvalgt forskellige ting. Du kan klikke dig ind på de forskellige sider og lære en masse nyt om golf. God fornøjelse.